Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg skal vise jer noget om de her to strygelinealer. Det er Clovers strygelinealer, og de er lavet i et specielt materiale, og de kan noget super smart. Prøv en gang at se. De to strygelinealer supplerer hinanden rigtig godt, og de er lavet i et materiale, som er sådan lidt filtagtigt. Det er et nylonmateriale, der kan tåle op til 220 grader. Så vi kan fint stryge på det med vores strygejern. Dog må man ikke lade strygejern blive stående henover, så kan der komme misfarvninger. Men det her lidt filtagtige gør, at når man placerer noget, så ligger den fint på stoffet, så rutscher den ikke på stoffet, men er alligevel nem at fjerne igen. Så har vi en masse gode mål, som vi kan lægge op efter, både diagonalt og lige, og det er centimeterinddelinger. Buerne her er dem, vi skal kigge nærmere på. Og vi har også mulighed for at lave nogle mål ind her i to målevinkler. Og det samme gælder her, for den anden her, den har en blød runding, som bliver praktisk, når vi skal stryge nederdele op. Og derudover også en masse fine antegninger med mål. Der hvor linealen kan hjælpe os, er for eksempel, når vi laver lommer her med runde hjørner. Jeg synes, det er så smukt med et afrundet hjørne, men jeg synes også, det er mega svært at få dem syet ens i hver side, og få dem til at runde jævnt uden så nogle små hak i rundingerne. Og det kan linealen hjælpe os med. Lad os lige prøve at se, hvordan vi gør det. Her har jeg klippet en lomme efter mit mønster med de her runde buer. Og nu forbereder jeg lommen ved, at jeg kanter rundt. Jeg vælger nu at gøre det på en overlocker. Det kunne også være en rynketråd, man syr her rundt i rundingerne på sin symaskine. En rynketråd laver man med lange, lige sting uden hæftninger. Men jeg vil vise jer et trick på overlockeren, der også kan hjælpe jer til at få holdt sømmerummet inde. Jeg har her valgt en almindelig firetrådet overlock, og jeg vil køre en kant rundt. Når jeg kører på det lige, så skal differentialen være passende til stoffet, så sømmen ligger glat. Når jeg kommer til rundingen, så sætter jeg differentialen op på et højere tal. Differentialen sidder på denne her R 400 fra Husqvarna, der sidder den herom til højre. På mange maskiner sidder differentialen hernede til venstre. Men op på et højere tal, når vi når rundingen, så vil overlockeren lave en lille holdning, som hjælper os til at få det her ekstra sømmerum holdt ind. Så nu kører jeg her først med almindelig differentiale, som passer til stoffet. Vi kan se, at vi har en glat søm her. Og når vi nu kommer til rundingen, så drejer jeg så differentialen op på et højere tal. Og i det her tilfælde er det op omkring halvanden. Og I kan nok fornemme, hvordan den laver holdning her. I kan se, hvordan det buler stoffet. Og det er simpelthen for at få lavet lidt rynker, der holder det her sømmerum. Og det er kun lige rundt i buen. Kommer jeg ned til det glatte ved lommen, så sætter jeg den ned igen. Så kører vi glat hen over bunden af lommen. Og når vi når nummer to bue her, så kommer den igen op på det høje tal. Og så kommer vi til det glatte stykke igen. Så har vi her, det er glat, ligger fint glat her, og her kan vi fornemme, hvordan sømmerummet sådan ligesom rejser sig op. Og det er simpelthen fordi, overlockeren har hjulpet mig med at lave holdning her rundt i rundingerne. Se, hvordan det ligesom rejser sig her. Og nu er det så, at vi skal have brug af linealen. Så jeg lægger lommen her med vrangen opad. Og så kan jeg skubbe linealen herned, så jeg har en centimeters sømmerum af det, jeg har lagt til ude i siden og hernede i bunden. Så kan I se, hvordan det allerede nu føjer sig rundt her efter hjørnet, så det bliver meget nemt at få det her foldet ind omkring hjørnet, og jeg får mit jævne, runde hjørne. Og det er her,
vi har glæde af, at linealen altså ikke tager skade af strygejernet. Undskyld, jeg lige tager lidt forsynet, men jeg skal lige den her vej ind over sømmerummet. Gør det samme herover i den anden side. Og det føjer så simpelthen her ind omkring rundingen på linealen. Og jeg kan roligt holde strygejernen stille på, der sker ikke noget med linealen. Og så kan jeg vende den om her, og så har jeg altså to fine, ensartede rundinger i begge sider, der nu er klar til at blive syet på min skjorte. Samme princip kan vi bruge her til en rundskåret nederdel. Her har jeg en mini udgave af en rundskåret nederdel. Der har vi jo den her jævne, runde bue forneden. Og her gør jeg det samme med overlockeren. Her kører jeg så bare hele tiden med en lidt for høj differentiale, så jeg får holdt sømmerummet ind. Så har jeg differentiale syet her med for meget differentiale, og I kan se, hvordan det ligesom er på vej til at kravle ind. Så er det, at jeg kan bruge den lange strygelineal her. Den har den her jævne bue, som jeg kan lægge ind og trække hele vejen rundt i sømmerummet. Og jeg kan selvfølgelig også bruge markeringerne til at se, hvor meget jeg skal lægge sømmerummet op med. Så jeg følger de samme markeringer ind til kanten, og linealen kan sagtens tåle varmen. Og så trækker jeg den simpelthen rundt her i sømmerummet, så jeg har den samme bue at stryge efter. Og om det bare er en smal kant, eller det er en lidt bredere kant, det kan man sagtens følge ind over kanten her. Det man ofte oplever, når ikke man har noget at stryge op over, det er, at man får ligesom sådan nogle knæk i sømmen, der hvor sømmerummet fylder for meget. Og det undgår man altså her med den lange, klogere strygelineal. Sådan der. Og så får vi altså et fuldstændig ensartet, fint og jævnt forløb, som nu gør det nemt at sy den rundt her i den nederste kant. En af de udfordringer, jeg har, når jeg skal sy buer, det er, når jeg skal sy en bue, hvor jeg kommer op fra og ned i buen her, eller når jeg kommer indenfra og skal ud af buen, så har jeg svært ved at holde det samme sving, når jeg syr, selvom jeg har øvet mig længe. Så det kan jeg simpelthen også lige bruge linealen til at få tegnet nogle streger op, som bliver en, så jeg har simpelthen en streg at sy efter. Det har jeg behov for, når jeg skal lave buer. Det gælder her på lommer, men det gælder for eksempel også her på kravestanden. Altså jeg får aldrig de to højre og venstre sider ens, hvis ikke jeg lige tegner op med buen. Her har jeg min lommeklap med fliseline på, og jeg har jo klippet rundt efter mit mønsterark, men altså, man kan næsten allerede se nu her, jeg har ikke helt ensartethed i de her linjer. Så når jeg lægger linealen ind, jeg har min centimeter sømmerum ud efter her, og jeg har en centimeter sømmerum ud efter her, så kan jeg simpelthen bruge, her bruger jeg sådan en friktionsstrygetus, og så tegner jeg simpelthen min linje op her, fordi så er jeg sikker på, at jeg får den ens i begge sider. Og jeg indgår i buen ensartet både på vej ind og ud af buen. Samme i den anden side. En centimeters sømmerum ned til bunden. Og en centimeter herop
Så med de her to streger, så når jeg syr her på symaskinen, og jeg har min anden lommeklap på den anden side, så er jeg fuldstændig sikker på, at jeg får et helt jævnt og flot forløb. Så presser jeg selvfølgelig sømmene, klipper sømmerummene ned, især her i burene. Og når jeg så vender lommen rundt, jamen så kan jeg godt finde på at putte min lineal ind i lommen, og så presser rundt om linealen igen. Så det er altså en genial hjælpeværktøj til at få de her flotte buer. Strygelinealerne, eller opsømmerlinealerne kan vi også kalde dem, fordi de har målene på, så de er gode at bruge til værktøj, hvis jeg skal have en søm lagt op. Der er den lange, og der er den her, der er lidt kortere. Og hvis det er det nogle lange længder, så giver det selvfølgelig mening at bruge den lange her. Hvis jeg nu skal lægge op med 2,5 cm, jamen så har jeg mine linjer her og folde efter. Og så kan jeg simpelthen bare stryge henover. Igen skal jeg ikke tage hensyn til, at linealen ikke kan tåle varmen. Og jeg får nogle præcise, whoopty, flotte, bukkede kanter her. En anden mulighed er, hvis jeg skal presse hjørner ind. Hvis jeg skal have sømmerummet presset ind i det hjørne her, så kan jeg lægge min lineal på, og så folder jeg simpelthen mit hjørne ind over og rammer den diagonale linje her med spidsen. Og så kan jeg presse sådan her, og så kan jeg folde sømmerummet ind fra begge sider. Og på den måde få anrettet mit hjørne. Sådan her, så jeg nu kan gå over og sy i den skrå linje her, og så få et hjørne, hvor sømmerummet ligger i spejl. Så gode redskaber til at få lavet nogle flotte spidse hjørner. Så har vi også muligheden for at lave nogle indvendige mål. Det vil sige, at for eksempel, hvis man skal mærke sine knaphuller op, jamen så kan man lægge forkanten op af kanten her, og så har vi muligheden for at bruge linealen indvendigt til at markere ind, hvor langt skal knaphullet være inden, så vi får placeret knaphullet i midten hele vejen ned. Så der er rigtig mange gode muligheder i de her to strygelinealer for Clover. Det er bare med at få dem udnyttet.